Man kan flytte tunge ting på en trillebør ved at tippe byrden over på et hjul. Det princip bruges også i forflytningsteknik. Her tippes kropsvægten over på et glidestykke. Hvis kropsvægten ikke kan tippes lige så effektivt, må der laves en større glideflade. Her er benenes vægt flyttet over på fødder og sæde. Også i andre forflytninger kan man bruge trillebørsprincippet. Tip kropsvægten over på noget, som kan rulle eller glide.